Vi kan slippe på 5, 4, 3, 2, 1, og du rører mig. Nå, det er ikke mig. Du rører mig. Kom, så. Jeg ved godt, du er klar. Det er godt, du er klar. Er der rum nøgler? Jeg så noget der, en pig. Du tager det igen. Nej, det giver dem. Jeg har med de lille idiot. Gætland, hvor er de? Hvad er det? Tag det lige sammen. Jeg så, der havde dem. Ej, så du Okay, har jeg rørt må kigge dem der. Hvad er det? Hvad? Så? Det var ikke en vilje. Jeg vidste ikke. Jeg vidste ikke. Løber du forkert? Jeg vidste, jeg løber lidt forkert. Så spiller de klappen på næsten. Jeg vidste ikke. Der er en kæmpe sag. Ej, jeg vidste mig. Ja, så mange det. Jeg har set det blødkast. Jeg kan lyst til at... Det er bare ikke her. Så forgav. Jeg forgav, F. Jeg har set min ting i at falde. Ja, jeg forgav. Jeg rører dig. Hvad lavede du på derpå? Hvad var? Det er på hvad DP? En færdig film. Hvad fanden er filmen? Den er fandme.